Så er det nu. Spil, afspil, 3, 2, 1, og action! Jamen skat, ved du hvad, det der skete er, at der kommer patter flyvende. Og det eneste min mor ser, når hun kommer ind og forstyrrer mig, det er sådan her. Jeg spiller! Når man sad der. Nu ved jeg, hvordan I piger nogle gange kan have den der fornemmelse. Og jeg står bare og tænker, patter, mand, patter! Skal der have en candyfloss? Hun kan ikke synge det sådan... Det er ikke... Ikke?